goddag. Velkommen til Salon Nora. I dag jeg skal teste Ole med magnet fra Nikken. Han har det her på for at se balance, hvor hurtigt han vælter, kan man sige. Ikke? Så Ole, du har den her på, og du har ikke nogen telefon, fordi det ser, når man har telefon, så giver krop svag. Så ja. Der er ubalancer. Okay. Så derfor det er godt, hvis man har altid går med telefonen. Hvor længe skal jeg behænge her? Lidt når du slapper af. Så når du har gået med telefonen, så faktisk godt, man har det her armbånd. Ja, okay. Fordi så det er alligevel lapper det her stråling, man har fået det fra telefonen. Ja, ja. Så at jeg anbefaler, og jeg selv har to, har okay. jeg altid går, fordi min telefon hele tiden på mig. Ja, ja. Og så også hvis man har jo arbejdet med computer og maskiner omkring, så det der maskine faktisk, det stråler vores krop. Ja, at det giver os svag og ubalancer. Så når man har den her faktisk, at man har mere stærkere, end man er. Så jeg kan teste dig, når du har det her på. Så gør det ligesom før. Og så kan du have ligesom brug så meget du kan for at holde min hånd, fordi jeg skal skubbe dig ned. Ja, okay. Okay? Er du klar? Ja. Så hold det her arm så meget du kan for, at jeg kan skubbe dig ned, for du vælter. Og så, så bagefter så tester jeg ud den her, okay? Ja, er du klar? Okay. Ja, ja, ja. Okay, og så? Så kan du mærke, og så tager jeg den her af. Du har ikke nogen. Og så skal du have hold telefonen. Og så igen. Er du klar? Ja. Se, hvor hurtigt du har væltet. Ja, en gang til, Ole. Okay? Se, du har ikke engang, det der, at du har allerede gået sådan. Brug din balance. Hvor hurtigt du vælter. Se. Kan du se, hvor meget det her telefon? Jamen, det er rigtigt. Det giver dig en ubalance. Så når du har det der på, så giver dig en stadig god stamina og god energi. Så jeg rigtig anbefaler det her magnet, fordi det er super, super godt. Altså Nora, hun kan 1000 ting simpelthen. Det er rigtigt. Ja, men jeg er rigtig glad for, fordi at, jeg har fundet det her, fordi jeg har selv Ole i skulderen. Ja. Jeg kunne ikke engang løfte min fødder. Nej. Jeg kan ikke engang løfte det her. Og så hende der, min kunde kom her, så siger jeg, Nora, du skal ikke have brugt det her, fordi det er fantastisk, sagde den. Ikke? Du skal gå og med søjler, fordi søjler til skor er mere, kan man sige, er mere give stråler, balancer. Ja, ja. Fordi det her magnet, der har jo kun det her træ, ikke? Ja. Men det er ikke kun magnet indeni, masser af ting indeni, for at give kroppen. Så man skal have den her hele tiden, minimum 6 timer. Fordi efter en uge, man har brugt den her, så der sker nogle urensning. Så derfor man skal drikke hver dag vand. Ja. Det der er toksin og urensning. Mm. Så det rigtig anbefaler, fordi jeg har brugt det først. Hvis jeg ikke brugt det først, så Ole, jeg vil ikke sælge det her. Jeg har allerede rigtig mange ting, jeg har her. Hvad koster det nu? Det her 350. Okay. Så hvis man ikke lyst til at have med det der søjler, så man kan bare bruge det her, fordi det er det nemmeste med det her, ikke? Fordi det her er jo altså praktisk, kan man sige, ikke? Ja. Så når man har gået meget med telefonen, ja. Så gør det sådan det her. Okay. Så det skal jeg bruge, fordi jeg har solgt meget det her. Så det er nemt og praktisk, men er bedst, man skal have taget den af, når man skal i bad. Det er ikke bedre. Hvad? Nej, fordi den her jo, det er ikke godt med et bad. Okay. Det her det er okay, men det her det er altså ikke godt. Ikke? Skal jeg hjælpe dig? Ja, roligt. Jeg tænkte bare på, at det var lidt kortere. Du skal tage den her, så er det ikke. Nej, det er lige meget, Ola. Det gør ikke noget. Jamen, det er irriterende, at det hænger dernede. Nej, det skal du have den her. Er det, der er ikke så meget? Jo. Okay, så skal du have den her. Jamen, så bliver jeg kvalt, nej, fordi jo mere du bliver kvalt, jo mere det er godt. Nå, tak fordi du kigger, fordi det er så bare rigtig godt det her. Hej. Det er